Det er fortsat den 21. i 9. og klokken den nærmer sig 7. Og det jeg blot troede var duggen der faldt, det må have været mere end bare det. Man kan sige her på plastikposen, at ja, det er altså, ja, det er stedet regnvejr, men altså, alright. Jeg er godt nok træt stadigvæk, men der er ikke så lang tid til, at biblioteket i Sydhavnen, Karensminde, det åbner. Der kan man jo bare sidde i en stol, altså en blød lænestol og sove. Så det slår altså det her en hel del. Det var det. Kill out.